Halløj. Det er Carsten Eskelund fra Carsten & Company på Radio 105. Vi har fået fat i et tophemmeligt klip der fra Danmarks Radios nye satsning Talent 08. Velkommen til. Hvad skulle gå i gang? Jeg har fyldt hele min andelsbolig med Ribena. Hvad har du fyldt din andelsbolig med? Jeg har fyldt min andelsbolig med Ribena saftevand, fordi jeg samler. Ja, og hvad vil du gerne optræde med nu så? Det har jeg sagt. Kan du ikke forstå, hvad jeg siger, måske? Jo, det kan jeg i hvert fald, men du skal også have tak, fordi du kom. Kom godt hjem. Har jeg vundet? Velkommen til, og hvad skulle gå i gang? Jeg har skrevet en sang om alt det, der findes i skoven. Skal du med en tur i skoven, der er så fuld af mos, og af græn og sten, og af dyr med pels, og en lille kvist, og en gammel bil, og en ule. Halløjsa, det er sjov, med kviste, græn og mos. Tak fordi du kom, tusind tak. Kan du køre rundt i skoven? Du må gerne stoppe nu, stop, hold. Nej. Hør mere fra Carsten & Co. Download vores podcast på radio100fm.dk og lyt med mellem 15 og 18 på Radio 100 FM.